Vi er på savnomspundne Route 66 nord for Phoenix. Man forstår godt, hvorfor stedet her hedder Painted Desert. Og i samme område, Petrified Forest, den forstenede skov med tusindvis af forstenede stammer spredt ud over et kæmpe areal. For ca. 250 millioner år siden var der jungle her, med et flodsystem, der var større end noget, der findes i verden i dag. Hyppige vulkanudbrud fyldte sumpene med aske, der blandt andet bestod af store mængder silikat. Og når træerne døde og faldt i vandet, optog de silikaten og blev til forsteninger, der fuldstændig ligner de originale træer. Men der er andet end forstenede træer. Der er fundet i snesevis af fossiler af dyr, der aldrig er fundet andre steder i verden, og som nu kan ses på museet her. Og nogle få miles væk, et af verdens bedst bevarede meteorkratere, Beringer-krateret, der for ca. 50.000 år siden blev ramt af en 50 meter stor meteoride. Det er et fantastisk museum her. Og det her er bare storslået. Og på vejen gennem indianske Navajo-land, som også er storslået, løber vi ind i den 40-årige indianske smykkesælger Tamisha Jensen. Og nej, hun har ingen danske aner. Men forklaringen er enkel, siger hun. De første hvide bosættere kunne ikke udtale de indianske navne, så dem skiftede de bare ud. Så der har nok alligevel været en Jensen forbi. No. Antelope Canyon i Navajo-land i det nordlige Arizona er en overset perle. Gennem tusinder af år har vandstrømme efter kraftige regnskyl skåret sig igennem de bløde sandstensklipper, og resultatet er blevet bløde, runde former, helt fantastiske farver. Og når solen sender sine stråler ned gennem sprækkerne, opstår de mest forunderlige lysvirkninger. De slanke røde klippesøjler står side om side, så langt øjet rækker i Bryce Canyon i det sydlige Utah. Et sælsomt og unikt landskab, der er skabt gennem millioner af år, og hvor synsindtrykket selvfølgelig forstærkes af klippernes røde farve. Det er meget smukt. Og Zion National Park i det sydlige Utah er også en perle. Det er Virgin-floden, der har skabt Zion Canyon, og jo længere man bevæger sig ind, jo smallere bliver den. Her er mange vandrestier, hvor man med garanti får masser af oplevelser. Man forstår godt, at Yosemite er Californiens mest populære nationalpark. Her er alting ganske enkelt stort.
Og her findes også de kæmpestore redwoods, som snildt kan blive over 1000 år gamle. I kan roligt begynde at glæde jer.